Hi, YouTube. Bora num quebra. Hej julemand. Nej, fandt jeg så julemand, Ralle. Ah, julemand, gå nu væk, mand. Jeg får to julegaver. Jeg troede julemand var sød, han var ikke ond. Prøv at dræbe mig. Det er ond. Han er mega ond. Nummer tredje gave. Giv mig den. Hvorfor kan jeg ikke tage gaven, mand? Sådan der. Åh, julemand, gå nu væk. Det er tykke dyr. Tykke dyr. Du er sådan en scary, man. Oh, han er lige bag mig. Den begynder at flimre. Jeg bliver fanget, Ralle. Og vi siger hej hej. Sig hej hej, Ralle.